Og så er det fru Kirsten Brosbøl, kort bemærkning. Jeg vil godt give ordføreren lejlighed til at fuldføre en sætning, som han blev afbrudt i af formanden i sit svar til hr. Henrik Sass Larsen. Hr. Henrik Sass Larsen spurgte til det her med ledigheden og hvilket niveau for ledigheden, som Venstre opfatter som et rimeligt niveau, eller det naturlige niveau, eller et begrænset niveau, som det er blevet sagt. Og den sætning, som hr. Peter Christensen blev afbrudt i, lyder sådan her. Det er så et citat fra hr. Peter Christensen. Ledigheden er stigende, men den er stadigvæk inden for en prik, står der så på mit papir, fordi ordføreren blev afbrudt. Hvordan ender den sætning, hr. Peter Christensen? Det synes jeg i virkeligheden er rigtig, rigtig interessant. Vi har over 100.000 ledige i det her land nu. Hvad er det for den er stadigvæk inden for en hvad? Et naturligt niveau? Et begrænset niveau? Hvordan er det, den sætning slutter for Venstres ordfører? Ordføreren. Jeg tror, jeg flere gange har sagt, at vi prøver på at begrænse omfanget af stigningen i ledigheden så godt vi kan. Og at jeg synes, det skal dog sættes ind også i en historisk ramme. Fordi Socialdemokratiet får jo til at lyde som om, at ledigheden den var ikke eksisterende, da vi overtog ansvaret efter Nyrup. Det er jo simpelthen ikke korrekt. Og derfor så er man trods alt også nødt til at sætte det ind i sådan en historisk ramme. Det er jo ikke ensbetydende med, at vi har et mål for, at det er fint med en stigende ledighed, og hvis bare den er 160.000, så er alt godt. Nej, så lav som muligt, og det er det, vi prøver på at føre en politik efter. Men vi ønsker også at føre en politik, som sikrer, at når opsvinget kommer igen, når væksten kommer tilbage, at vi så ikke har lavet en række initiativer, som gør, at Danmark er ude af stand til at gribe den vækst. Så vi er ude af stand til at få del i den internationale vækst, fordi vores konkurrenceevne enten er blevet smadret, eller at arbejdsstyrken ikke er til stede, eller hvad ved jeg. Så derfor så bruger vi en lang række initiativer, herunder selvfølgelig også uddannelse og efteruddannelse, som er gode måder at sikre, at vi har en arbejdsstyrke, som er klar til også at tage fat, når det vender forhåbentlig snart. Og fru Kirsten Brosbøl. Skal jeg forstå ordføreren sådan, at Venstres svar til de familier, som lige nu oplever at blive smidt ud i ledighed, 20% af de nyledige forventes at blive langtidsledige. Langtidsledighed, det ved vi alle sammen, er noget af det mest ødelæggende, noget af det mest ødelæggende for samfundet og selvfølgelig for den enkelte og den enkelte familie. Er Venstres svar til de familier, at jamen, hør nu lige her, det er ikke så højt, som det var engang for 5 år siden, for 6 år siden. Ledigheden er endnu ikke så høj, som den var for 6 år siden. Er det virkelig svaret til de familier, som bliver kastet ud i ledighed nu? Hvad skal de bruge det til? Hvad skal de bruge det til at være en brik i en statistik, hvor Venstre sammenligner tal fra 2009 med 2003? Det kan vi da ikke bruge til noget som helst med en ledighed, der drøner derud af, og en regering, der siger, ja, vi tager det skridt for skridt. Jeg skal love for, at det er museskridt. Ordføreren. Det var jo så heller ikke hele min sætning. Det var også, at vi skal bruge alle de værktøjer, der er i forhold til at få efteruddannelse, få gjort medarbejderne klar til nye jobs. For det er ikke alle de jobs, der vender tilbage, som har forladt landet. Sådan er det. Og derfor er det vigtigt, at vi også har en arbejdsstyrke, som kan tage imod nye jobs, når de kommer. Men når jeg lytter til Socialdemokratiet, så kan man næsten få indtryk af, at Socialdemokratiet, at de kunne garantere, at der ikke kom flere ledige i Danmark. Og så kan man så se på bedrifterne, mens Socialdemokraterne har haft ansvaret i det her land, og konstatere, at det er jo ikke rigtigt. Så er det hr. Niels Helveg Petersen, kort bemærkning. Det var hr. Niels Helveg Petersen. Men hr. Jesper Petersen skal nok få ordet bagefter.